Hej allesammen, og velkommen til en ny video. Jeg vil bare sige, at der er jo den her bog, Tinka og Kongespillet, og det er den 1. december dag. Juhu, 1. december! Bam, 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 bam. Det må ikke helt rundt til, altså. Jeg siger bare, der er en video, hvor der står, at den kom i går, men den er kommet op i dag, skal jeg bare lige ved. Det er ikke løgn. Nå, men anyway. Nå, men ja, bare i hvert fald, jeg kan lige så tænke mig at gå ud. Man kan, der står her, man kan ringe til Felias fra Tinka, altså det er Tinka. Så lad os prøve det. Og jeg har den på skærmoptagelse, så man kan høre, hvad han siger. Telefon, okay. Jeg bruger ikke min mobil så meget, det derfor. Okay, det var 44. 40. 20. 19. Vent, vi prøver lige igen. Okay. Vi prøver lige igen. Jeg skal komme lige til noget. Okay. Jeg skruer. Okay. 44. 40. 20. 19. Du taler med Christian. Ja, åbenbart. Måske det var en lille skrædder. Ved du tilfældigvis, hvordan det går med en? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke set hende siden 24. december. Må jeg godt lide? Hvorfor? Hvad? Hallo? Er du der stadig? Ja, er du? Jamen, så smutter jeg med dig. Okay. Hej, hej. Nøj, hvor var det sejt. Det her skal jeg så meget prøve igen. I kan lige se, jeg har ringet til ham. Det var så sejt. Så jamen, tak fordi I så med på denne video. Jeg håber, at I vil smide en masse likes og abonnere til min kanal. Vi ses. Hej.